Stallerup Sø er en naturlig sø, der siden Hardeværket blev bygget i 1918-20, har leveret vand til vandkraftværket til produktion af elektricitet. Før Hardeværket blev søen afvandet mod nord og vest via Skallebæk og Almind Å til Vester Nebelå. Men ved at opdæmme Vester Nebelå opstod Feerup Sø, og via Almind Å, der nu løb den modsatte vej og gravede kanaler, blev vandet ledt mod Stallerup Sø og videre til Hardeværket i Alpedalen.